I dette forsøg har vi undersøgt, hvor meget bly der skal til for at kunne svække gammastråling og finde halveringsstyrkelsen for bly. Det undersøger vi ved hjælp af en Geiger-tæller, der kan tælle, hvor mange gange der er et atom, der henfalder. Vi havde før forsøgt en forventning om, at blypladerne vil svække gammastråling mere og mere, alt efter hvor mange millimeter bly man tilføjede. Vi satte forsøget op, og vi startede med at finde et stativ, hvor vi kunne skrue gammastråling på plads. Vi havde selvfølgelig også en Geiger-Müller-tæller, og så tid af Geiger-Müller-tællerne havde en afstand på ca. 3,5 cm, så de stod forholdsvis tæt på hinanden. Derefter satte vi intervaller på 60 sekunder, og til sidst skiftede vi mængden af bly og skrev ned for hver gang de 60 sekunder intervaller var gået. Vi har 2 variabler. Den afhængige variabel er tykkelsen af blyet, mens den uafhængige er stoffet A, B eller Y-stråling. Og ud fra alle vores målinger har vi lavet et punktdiagram, som viser, hvor meget gammastråling, der bliver svækket, når der kommer mere og mere bly ind imellem strålingen og Geiger-tælleren. På vores graf kan man netop se på y-aksen, hvilke målinger i forhold til, hvor meget gammastråling, der bliver svækket, alt efter hvor meget millimeter bly vi har sat op, hvilket er det, man ligesom kan se på x-aksen. Efter vores første måling, der fik vi tallet 1725, og efter vores sidste måling fik vi 222, efter vi i alt havde brugt 22 mm bly. Efter 7 plader bly havde vi fundet halveringstykkelsen på blyet, og ud fra det kan man jo se, hvilken betydning blyet har for gammastrålingen. Ja, og vi har efter eksperimentet set, at gammastrålingen sagtens kan svækkes af bly, men det kommer til at tage tid, og det vil aldrig helt kunne blive stoppet. Så der vil i hvert fald altid være noget stråling tilbage.